Hej. NemID er den nye digitale signatur. NemID giver dig nem og sikker adgang til selvbetjening på nettet. For eksempel på offentlige hjemmesider eller din netbank, hvis du ønsker det. NemID bliver en naturlig del af din hverdag, når du færdes på nettet. Ligesom dankortet er det, når du handler i butikker. Via login med NemID får du adgang til selvbetjening på nettet. Et login kan betragtes som en digital nøgle til en dør, som kun du kan åbne. NemID gør det nemt for dig, fordi du kun skal huske et login. Uanset om du melder flytning ved kommunen, går i netbanken eller søger SU. NemID er altså et login til det hele. NemID består af et bruger-ID med adgangskode og et nøglekort. Altså noget, du har i hovedet og noget, du har i hånden. NemID er en sikker løsning. Den er udviklet af DanID, der er en del af PBS, som også står bag dankortet. NemID er fleksibel. Du er ikke bundet til en bestemt computer. Faktisk kan du bruge NemID fra en hvilken som helst computer med internetadgang. Jeg håber, du vil tage godt imod NemID og bruge det i din hverdag.